Så er det fin efterårsdag ude på landet. Der ligger saftige æbler i græsset lige til at samle op. Der er lyden af en gås eller en stak gæs, der flyver henover. Og desværre også en idiot i baggrunden med en motorsav, men det kan vi ikke tage os af. For vi sidder her med et par nye udgivelser i hånden. Lad os starte med den store her, Paradigmet. En undersøgelse af understrømmen er tilsyneladende indiskutable forudsætninger for vores fælles virkelighed. Jeg kan næsten ikke engang udtale den her titel, den er simpelthen så lang. En mobbedreng. Hvad står der her? 402 sider. Ja, i virkeligheden 408, men den starter først her for alvor. Hvis det var mig, der havde skrevet den her bog, så ville jeg omgående gå i gang med at læse. Det er ikke godnatlæsning det hele. Det er barske sager. Jeg har vi svindleren Frank, der udgav sig for at være messias i 1666. Her har vi, jeg kan en anden svindler måske, men lidt er der over det her kabbalistiske race, som han har kørt gennem et par tusinder. Ham her var uden tvivl svindler, Isaac Luria. Et smukt billede, som jeg selv har taget ved verdens ende. Et knap så smukt billede af nogle henrettede kung fu fighters bokser i bokseopstanden. Billedet af Lucifer, et billede af den sunkne katedral. Et billede af fem sionister, der synes, de skulle klappe i hænderne ved 9/11. Sandsynligvis Mossad-agenter. Billede af Brzezinski, nylig afdøde, gamle runkedor, der giver en nyttig idiot en Kalashnikov. Hold da op. Et miskendt geni, der i virkeligheden havde opfundet den forenede feltteori. Længe før det ikke lykkedes Einstein at opfinde den. En flyver fra American Airlines, der transporterer tonsvis af opium. En flyvende tallerken, opfundet af tyskere. Opfandt de den så egentlig? Det er spørgsmålet. Flere svindlere. Bush, Mafia-syndikatet. Og her ses han sammen med, eller en af Bush'erne ses sammen med Mr. Moon himself. Et andet svindelnummer, som man godt vidste kom til at finde sted. Pearl Harbor. Beria, Stalins bødel, der selv endte som en offer for Josef. Et par finske modstandsfolk iført hvidt tøj og rensdyr. Manden, der myrder løs på sin egen familie, Edvard den 7. Og min sanden psykopaten Lenin. Hold da op, der er der noget her at gå i gang med. Mr. Putin, den russiske zar, FN's hemmelige krigsflag, det vidste du måske ikke, de havde, men det har de. En seismofyt og et meget ukult symbol. Hold da op, der er der læsning til de lange vinteraftener her. Og så lige en lille bagatell her. Hyldende grinagtig, satirisk, poetisk. Ja, hvad skal man sige? Du får meget for pengene. De her to mobbedrenge får rundt regnet 350 kroner. Det er kraftedme et godt køb. Go for it.